Tænk, hvis skatten var lav, velfærden høj og økonomien på ret køl. Men hvordan ville man kunne gøre alt det? Måske hvis man gennemførte nogle reformer, der kunne genopbygge økonomien. Hjælpe dem, der bliver arbejdsløse. Sænke topskatten og øge skatten på forurening. Ved en omfordeling af goder kunne man tage ansvar for økonomien og sætte Danmark tilbage på kortet. Var vores undervisningssystem ikke meget bedre engang? Måske hvis nu vi gav lærerne mere tid til undervisning og mulighed for flere efteruddannelser. Hvad nu hvis vi satsede mere på forskning og uddannelse? Så kunne vi måske få et mere grønt samfund, og så kunne vi måske leve af vores viden i fremtiden. Hvad nu hvis vi satsede på handlefrihed for institutionerne, og hvis politikerne blandede sig mindre, kunne det så ikke blive bedre? Danmark står svagt alene. Vi burde samarbejde mere med EU. Hvis vi indførte euroen, samarbejdede mere i politiet, fik en fælles asylpolitik og stærkere miljøindsats, kunne vi opnå større mål. Vi er stærkere sammen. Her i Danmark mangler vi kvalificeret arbejdskraft, specielt i de næste generationer, hvor ældreprocenten vil blive høj. Men det kan der vel gøres noget ved. Måske hvis vi kunne tiltrække og fastholde udenlandsk arbejdskraft. Der burde også kæmpes for danskers ret til at bo i Danmark, når de er gift med en udlænding. Vi bør blandt andet give asylansøgere og deres børn ret til en ordentlig bolig, uddannelse og mulighed for at arbejde. Danmark skal være et land, der tiltrækker kvalificerede mennesker fra udlandet gennem en mindre kompliceret indrejse. Jeg synes, at integrationen i høj grad skal ske via en introduktion til arbejdsmarkedet, der vil kunne danne grundlag for tidsubegrænset ophold i Danmark. Gid alt det kunne lade sig gøre. Få dine drømme opfyldt. Stem på De Radikale.